Jeg er på håndboldlinjen, fordi jeg altid har spillet utrolig meget håndbold. Og jeg synes, det er fedt at træne håndbold. Man får noget ud af træningerne, når man har så mange træninger. Det er også derfor, jeg har valgt at gå på en idrætsefterskole. Det er noget af det bedste, jeg ved. Så det er derfor, jeg har valgt det her op også. Det der forskellen fra det hjemme, det er, at du altid skal op i en hal. Hernede, der kan du altid bare gå ned og træne, og der er altid nogen her, der har lyst til at spille, fordi du er samlet med dit hold hele tiden.